ikke lige for at snakke sammen herude, ikke også, Kjell og Claus? Skub det!
Vi skal bare mod Sviks! Vi har med hundetal. Hvad fanden er du? Er du kom bare med over. Ja, Mikkel. Kom bag om, Kjeller. Aline! Snak sammen. Ja. Aline! Kom bare på. Kom ind. Lige ned! Hold op, vi har ur på i dag. Kom, Garda! Spil det! Kom, Garda!
Han har arbejdet. Ja. Hinto væk heller. Dejligt, du er der. Eventuelt med noget af mit vand. Ja.
Falde med. Fin kælder. Vi prøver at køre forret ind, det gik ikke. Hvad tager vi her? Vend lige om dig! Vester, vester! Om nogle tilbud omkring midten, gutter! Ja, kom nu lidt, gutter! Når kyster går op, så kom nu på i presse! Kom igen, Sniks. God ting ellers. Møller, fornøjelse, gutter. Titse, Bieber, Sneaks, pas på, I ikke bare lige er derop. Kom nu med ned. Høj op, Mikkel. Venstre garder. Køster, en fordel, der vil for kæmpe, der fisker i Hurtigere, super. Kom så, få skubbet holdet med! Modsat. Viber, vær med! Jul, ja. Perfekt.
Med en af snits, ikke? Titse på titse. Lad os! Godt arbejde, fine klatter! Kom igen, Klaus, videre! Kom igen, Klaus, kan du med? Han er kommet retur, gutter! Kom, gutter! Halve 21. 21. Ja, nu er det vand. Nu er det vand. Har været vandpause, men det er meget ret lille. Ja, du er også startet forfra på tiden, ikke? Hvad? Jo, jeg starter forfra på tiden, ja. Ja, jeg gider ikke at filme vandpausen. Det er for dumt. Du er kun derude i... Hvor var det? Kan de så ikke lige stille sig sammen? Det er
Ja, det er ikke sjovt at være. Totalt unødvendigt, det der. Kom sig! Godt sig, Lav! Hold ved! Kom, Julemand, kom! Godt, gutter! Ej, det er kom begge veje, man! Kom på plads! Sig op, man! Kom nu! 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 Kom nu!
Kom bare videre, Dan. Kom bare, hæp. Fortæl, Bobo, jeg har fået den lille. Jeg sagde, at de skulle op og hænge på væggen, men lige nu står de bare midt på chatollet. Jeg tænkte, det er lige så godt. Skyde på, der måske er 2 minutter tilbage, hvis min hovedregning tæller. Men den tæller ikke særlig godt, ja. Jamen, det sagde, ja, men altså 21, og så plus mine 12. Åh. Du har ikke en lommeregner med, der skal. Nej, jeg har ikke en lommeregner med. Det er det, jeg siger. Jeg laver regnskab, jeg er bogholder. Jeg kan ikke finde ud af at lave hovedregning mere. Nej, det kender jeg godt. Jeg kunne godt før i tiden. Nogle gange så er der sådan nogle decimaler og sådan noget på. Ja, det kan jeg jo bare smide væk. Det kan du ikke i regnskab. Kom her, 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 k
Hvad så, Bo? Har du fundet ud af, skal du med til Døllefjælde Muse? Jeg ved det ikke. Det kan jeg ikke engang huske. Ja. Ja, du er det. Hvad har du dommer? Det bliver spændende snart, 4-5, men der bliver nok 3 minutter til. Hold højelse, gutter. Vi er i gang!
Kom igen, det er fint. Og så snik. Kom med, Titte. Ja, fint. Og så snik. Det er simpelthen ikke. Så snik. Ja. Det er lige tæppes her. Viber, kom lige med. Titte en ned også. Titte! De tre! Snix! Og lige tage Bibers. Snix er lige oppe. I må lige løse det uden Snix. Du er alene, du er næsten fri af ham. Han er lige. Ja, det er okay, Keller. Dejlig energi. Hvad så, Snix? Der er klar.